Der sker utrolig meget omkring os, som stiller større krav til vores virksomhed og til vores medarbejdere. For at virksomheden kan være konkurrencedygtig, så skal vi være effektive og samtidig være innovative. Og det er også grunden til, at vi som arbejdsgiver ser nødvendigheden i efteruddannelse. Det er meget tydeligt for os, at vi kan se en højere effektivitet, efter at vores medarbejdere har fået Lean-kørekort. Derudover så ser vi også flere nye idéer og forslag fra vores medarbejdere, som har taget uddannelsen. Og vi bliver som ledere udfordret på den gode måde. På det personlige plan kan vi også virkelig se, hvordan vores medarbejdere trives. Og det er jo for virksomheden en meget vigtig ting. Da jeg blev tilbudt Lean-kørekortet, der var det jo lang tid siden, jeg havde gået i skole. Så da jeg skulle til at gå i gang, der var jeg lidt nervøs. Jeg synes, at det var en klar fordel, at uddannelsen lå i arbejdstiden. Men jeg er utrolig glad for mit job, og jeg synes da selv, jeg er god til det. Og jeg har hørt fra en kollega, at det skulle hjælpe en til at blive endnu bedre. Efter uddannelsen ser jeg anderledes på mine opgaver, og jeg får hele tiden nye idéer til at gøre tingene bedre. Det får mig til at føle mig meget mere tryg i forhold til fremtiden. Og det er vigtigt for mig.